Hej sammen og velkommen til den her video. I dag så kommer jeg til at lave et haul. Og inden den her video lige starter, så skal jeg lige sige, at ja, jeg har ikke lavet video i 3 uger. Eller det har jeg jo egentlig på en måde, fordi jeg har slettet de andre videoer. Fordi jeg synes ikke rigtigt, der var sådan kvalitet over de videoer. Jeg synes ikke rigtigt, det sådan var noget spændende indhold. Og der kom ikke så mange visninger og likes og sådan noget. Og jeg ved godt, at man skal ikke tænke på likes og sådan noget. Og visninger og sådan noget. Men altså, der er likes og sådan noget, det fylder også rigtig meget sådan. Hvis der ikke kommer særlig mange visninger og likes, så tænker man også bare, ej, har man gjort det dårligt og sådan noget. Og det tænker jeg, når jeg ikke får så mange visninger og sådan noget. Så det er også derfor, at der står, at jeg ikke har lavet video i 3 uger nu, og det gider jeg ikke, at der skal stå, fordi det bare, det skal der bare ikke, synes jeg. Og så har jeg heller ikke sådan lavet kvalitetsvideoer, fordi at jeg eksamen og alt sådan noget, jeg ved godt, det er måske bare en undskyldning, man kan bruge, ikke også? Men eksamen er virkelig sådan hårdt og sådan, ja, det er virkelig bare noget, man skal igennem, og det, ej, jeg glæder mig så meget til det overstået. Men ja, jeg vil bare rigtig gerne lave sådan kvalitetsvideoer, altså sådan, altså ikke kvalitetsvideoer, jeg sidder og snakker om kvalitetsvideoer, hvor der ligesom er lidt mere over dem, sådan noget med noget musik og nogle lookbooks, noget blog og sådan noget, fordi jeg synes bare, at min video, det er meget sådan, hvor jeg bare sidder ned og snakker sådan her, og det synes jeg også bare, det er kedeligt sådan at gøre. Så jeg vil selvfølgelig gerne lave vlogs og lookbooks og alt sådan noget, så husk virkelig at give den her video et like, fordi så betyder det, at I gerne vil se det. Og jeg tror også, at min næste video, det bliver en eller anden vlog eller en lookbook eller et eller andet, fordi jeg vil rigtig gerne have, at der kommer sådan, også sådan nogle videoer ind på min kanal, og det er der også i forvejen, men jeg har ligesom ikke tiden til det nu og alt sådan noget, så det er også derfor, at der ikke er kommet sådan nogle videoer. Men jeg tror, at det her bliver den sidste video, hvor, at det ligesom, hvor jeg sidder og snakker. Selvfølgelig kommer der andre videoer, hvor jeg også bare sidder og snakker, men jeg vil også bare gerne have videoer, hvor der er lookbooks og lidt mere gang i det, hvis I forstår. Men det synes jeg bare, vi skal til at komme i gang med det her haul. Så ja, lad os komme i gang. Så meget af det her tøj, det er noget, jeg har købt sådan for måske 3 måneder siden eller sådan noget, men ja, yeah, altså ja. Yeah. Så jeg har først fået købt denne her Justin Bieber trøje, og jeg har faktisk overhovedet ikke brugt den i skole endnu, fordi ja, det ved jeg faktisk ikke. Jeg synes måske, den er lidt for lang og sådan, I don't know. Men det er en Justin Bieber trøje, og så er der altså også alle de steder, han har holdt koncert, det står bagpå. Og ja, der kommer selvfølgelig try-on på alt, så yes, det er virkelig godt. Men jeg skal til at få brugt den her, jeg tænker også bare sådan til sommer. Nu er der også sommer, men der, sådan, når jeg skal på ferie og sådan noget, så kunne jeg sådan sagtens putte den her under en nederdel eller et eller andet. Så jeg skal nok få brugt den her, men jeg tror faktisk, den kostede kun 50 kroner, så ja, det var også sådan en af grunden til, at jeg købte den, så ja, den skal jeg få brugt mere, den her. Så har jeg også fået købt mig en kjole, og det er meget sjældent, at jeg køber kjoler, fordi kjoler plejer sådan der ikke rigtig med mig, fordi jeg ved ikke, det ved jeg faktisk ikke, jeg kan bare ikke lide kjoler, men jeg havde kigget på den her kjole, eller sådan den lignende, den der fra Nelly, den der flower, et eller andet dress, et eller andet, men ja, den gad ikke til at bestille, så jeg fandt den her i Gina Tricot, som jeg synes, der minder sådan lidt om, måske ikke sådan særlig meget med. Altså det er sådan nogenlunde det samme, synes jeg. Og det ser sådan her ud, sindssygt flot. Jeg er sindssygt glad for den. Jeg brugte den til en konfirmation, jeg var til her for en uge siden, eller sådan 2 uger siden. Og ja, jeg synes den er rigtig fin. Jeg har også postet, nej, jeg har ikke postet nogle Instagram-billeder, men jeg har i hvert fald nogle billeder, hvor jeg prøver den, og hvor jeg har den på og sådan noget. Og det er egentlig bare sådan, den er rød, og så har der sådan nogle blomster, og så stopper den lige her ved maven, hvor den har sådan noget elastik. Det kan jeg rigtig godt lide, så den ikke bare sådan er lige. Og så har den også det her stræk noget ud på ærmerne. Og bagpå har den sådan en, hvor man ligesom kan lukke den og sådan noget. Så jeg synes, den er mega fin, og den går lige sådan under knæene i hvert fald, så sindssygt glad for den her kjole, og den kostede 250, og så, eller kostede den 350, det kan jeg ikke huske, og så fik vi vist noget rabat eller et eller andet. Ja, den, jeg tror faktisk stadigvæk, de har den i butikken, ellers så vil jeg linke den nedenunder. Den næste ting, som I måske, okay, det har jeg måske ikke set, for jeg har ikke haft den. Jo, jeg tror, jeg har haft den på sådan en gang her på min kanal. Ja, det er den her sweater, og ja, den er virkelig min yndlingssweater, og min mor, hun var sådan lidt, skal du købe den her, når det sådan er ved at blive sommer, men jeg kunne ikke sådan lade være, fordi når jeg ser en sweater, der er så billig, så kan jeg ikke lade være med at købe. Og den kostede kun 100 kroner, så det synes jeg, det var mega billigt, og jeg havde mange penge, så jeg tænkte bare, hvorfor ikke? Og den er fra H&M, og er en størrelse small, og så har den bare den her dejlige grå farve, som lidt sådan går til alt. Og så er den faktisk sådan lidt lang og sådan lidt oversized, så det er sådan, ja, man kan virkelig bare sådan sove i den her, sådan, når det bliver vinter selvfølgelig. Men ja, mega glad for den her. Jeg går også bare med den her hjemme, og sådan, ja,
sindssygt godt. Så 100 kroner for den, det synes jeg bare, det var mega billigt. Så har jeg også nogle bukser, jeg har fået købt mig, og det er ikke sådan så tit, jeg køber bukser, fordi altså mig og bukser, vi er ikke sådan særlig gode venner, fordi at det, så er det tit, jeg kan lide det, og så kan jeg ikke passe det og sådan noget. Men jeg prøvede de her bukser, og min veninde, hun prøvede dem også, og jeg tænkte sådan, det kunne da være fedt, hvis vi sådan kunne have samme sådan bukser. Jeg ved ikke, er det, ej, det ved jeg ikke helt, om det er sådan noget, man gør mere, men jeg synes egentlig, det var cool nok sådan at have de samme bukser. Og de her ternede business-ish, jeg ved ikke rigtig, altså ja, de er vel lidt business-agtige. Men ja, de var meget inde på et tidspunkt. Jeg ved ikke om rigtigt, om det er det mere. Jeg synes, det er virkelig svært at style sådan nogle bukser her, fordi det er sådan, ja, hvad farver og klæder lige sådan noget her, det ved jeg ikke helt mere. Jeg har i hvert fald prøvet det med sweater, og det synes jeg, det gik sådan fint nok. Ellers kan man også bare tænke cardigan og så en sort trøje, sådan som jeg har nu. Det kunne man også sagtens gøre. Det bestemmer man faktisk lidt selv. Og de er også fra H&M, og det er jo på tilbud til 100 kroner. Ja, når jeg går med bukser, ikke også, så lader jeg mærket sidde i, og så går jeg sådan i skole, og så lader jeg mærket sidde i, fordi jeg vil ligesom gerne lige se, hvordan andre reagerer, når jeg har dem på og sådan noget. Så derfor så lader jeg altid mærket sidde i, fordi jeg skal ligesom lige se, hvordan andre folk synes og sådan noget. Så jeg har faktisk gået i skole med bukser, jeg lige så godt kunne bytte. Men jeg har stadig ikke helt bestemt mig, jeg tror vist også, der er gået allerede 30 dage, hvor jeg har... Der skal gå 30 dage, før man kan returnere dem, så... Ja, men de koster rigtig 250 og sætter ned til 100 kroner, og en størrelse 38. Og den ved jeg ikke, om man kan få mere, men jeg skal prøve at finde dem, hvis jeg kan. Og så har de også sådan noget lynlås her, og der er godt nok lige lidt, man kan putte i. Altså, det er ikke sådan nogle snyde nogen, det er godt nok sådan lynlås, eller hvad man siger. Men ja... Sindssygt glad for dem her. Jeg håber sindssygt meget, at jeg får dem brugt, fordi de er mega flotte og sådan fede og sådan. Så har jeg også lige nogle neglelakker her. Og jeg er begyndt at gå rigtig meget med neglelak. Jeg kunne ikke sådan lige at gå med neglelak førhen, fordi jeg synes sådan, ja, jeg er måske ikke så god til at lægge det og sådan noget. Men jeg synes, at efter mange års øvelse, så synes jeg, at det er sådan okay nu i hvert fald. Og jeg vil rigtig godt lide dem her fra Essence, eller Essence, eller hvad nu man vil kalde det mærke. Men jeg synes faktisk, at de er sindssygt billige og sådan, og de har nogle virkelig flotte farver. Jeg har den her sådan støvede lilla farve, så er der den her sådan nude, brun-agtig, ja. Og så er der den her, som er sådan en bærfarve, og jeg har længe sådan lidt efter sådan en bærfarve-agtig, og, jeg ved ikke, eller sådan en blommefarve, hvis I forstår. Og jeg ved ikke rigtig, om de har sådan, okay, de har faktisk navn, Love Me Like You Do, og så er der den her, der hedder Dare It Nude, og den her, der hedder I Dream It, Dream It A Dream, I Dream It A Dream. Så det er faktisk cool nok, de sådan også har navne og sådan noget, og jeg kan helt klart lide den her, der hedder Love Me Like It, nej, Dare It Nude. Ja, og de koster vist kun 14 kroner eller sådan noget, så det er jo mega billigt, så... Ja, det var jeg mega glad for, og de kan helt klart anbefale, så hold os længe, så ja. Okay, nu kommer den ting, som jeg har glædet mig allermest til at vishare, fordi ja, jeg har bare glædet mig sindssygt meget til visharene. Og det er den her Nunu-taske, og ja, det er man jo sindssygt meget inde lige nu. Jeg ved, jeg tænkte sådan, ej, er det for mainstream at købe den, og sådan, fordi nu har alle den, og sådan, altså hvis man går i byen, eller sådan i København, eller et eller andet, eller i Aalborg, hvor jeg bor, altså man ser bare alle gå med den, jeg ved ikke sådan, er det for mainstream, eller er det for hype, jeg ved ikke, basic, hvad man skal kalde det. Men jeg tænker også bare, at det er en mega fed taske, og jeg sådan går jo rigtig meget med taske og sådan noget. Så jeg tænkte, det kunne være fedt ligesom at få en dyr taske, fordi ja, så elsker man den bare lidt mere, synes jeg. Og jeg valgte den her, der hedder, hvad hedder den nu? Nunu Dark Almiyaka Washed. Jeg aner ikke, hvad det er, hvad man kalder det. Men det er i hvert fald den i læder, og så ja, har den jo de her remme og sådan noget. Og jeg har faktisk lavet en, hvad der er i min taskevideo. Men det her, det er jo selvfølgelig min go-to-taske nu. Så, ja. Men det er egentlig også sådan her, den har sådan to rum her, som, ja, der putter jeg altid høretelefoner eller mine nøgler. Og så har den et rum her, hvor man, ja, også kan have alt muligt i. Og så kan jeg godt lide, at de sådan stopper her ved midten, så de ikke bare sådan går sådan sammen, at de sådan, altså jeg ved ikke, hvordan man skal forklare det, men de har sådan ligesom sådan, hvor man ikke kan køre den her videre, og den stopper ligesom her, og det synes jeg, det er sådan mega fedt. Og så har den også et rum bagved, som ja, er et stort rum, hvor man også bare kan have alt muligt i og sådan noget. Så ja, og så har den jo de her, den der lange rem, hvor der er sådan nogle paljetter her, som jeg elsker, fordi så det sådan, så når man har den på, så kan man ligesom se de her paljetter, det synes jeg er mega flot. Og så har den også sådan en lang en her, som man sådan kan tage af, det synes jeg også er godt, at man sådan tager den her rem af. Så ja, og den kan man gøre lang, men man kan desværre ikke gøre den her rem
lang. Det synes jeg er lidt træls, fordi jeg vil gerne have den over sådan, men det kan man ikke rigtig på den her, fordi den kan jo gøres længere. Men jeg synes, jeg er glad for den her taske, og jeg gav 1100 for den. Jeg mener også, der er nogle dyre modeller, der er også nogle meget billige, der er også nogle billigere modeller. Men jeg valgte den her, fordi ja, det var den, jeg havde kigget på. Man kan også vælge den i rusken og alle mulige andre slags farver og alt sådan noget. Men jeg valgte den bare i sort, fordi det er vel bare det er. Altså, ja, man kan jo også udfordre sig selv at købe en pink eller et eller andet, eller sådan grøn eller sådan noget. Ved jeg også, der er mange, der har gjort grøn og sådan noget. Men jeg valgte bare den helt klassiske sort, fordi det synes jeg, det passer bedst til mig. Og men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video. Jeg håber, at I vil se flere af sådan nogle videoer, hvor jeg laver lookbooks og sådan noget. Men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video. Hvis selvfølgelig give den her video et like, så bliver jeg mega glad. Ja, ellers så ses vi jo bare i alle mine fremtidige videoer her på kanalen. Så ja, hej hej!